4. I kender sikkert den lille svampeboks her fra Tautomat. Eller den her fra Beyond Café, svampegroboksen. Men nu er der faktisk sådan, at Microgreen, mikrogrønt, i deres afdeling i Ringe, er begyndt at dyrke svampe. Og de tilbyder også salg af nogle groposer, som er klar. Ready to go. Man skal bare lige slå et snit, og så kommer det ud, svampe ud. De vejer faktisk, den jeg har her, 3,3 kilo, og den har en pris af 119 kroner. Og det er den samme som Bjørns Cafés her. Jeg har købt 2 groblokke. Med dem følger der ingen tekst overhovedet. Så, men på deres hjemmeside, der har jeg lige været ind og kigge. Der er 4 linjer. Udover de to her, så er der jo i kassen også en masse af de her chips, transporttingster. Men dem, der er her, de er faktisk de samme som overfor for skyttegården. De er lavet af majs, så det er jo sådan nærmest bare en gang popcorn, at man kan spise. De kan i hvert fald gå i komposten bagefter. Så det skal man ikke være bange for, at det er en masse plastik, at man får ind der. De ryger bare i komposten. Nå. Jeg kunne læse mig frem over de 4 sider, der står her, at man lige skal filtre her. Folde det ned her. Jeg kan lige give den en tape her. Sådan der. Og så er det her i gavlen, når man vil, at man lige skal slå et kryds. Eller et snit. Så det er her. Og så skal man bare spraye med noget vand. Og så kommer der svampe ud. Jeg har et lille grotelt heroppe på Gammert, og der får vi dem lige sat op. Så er vi sikre på, at vi får et godt udbytte ud af det. Og der er en rimelig luftfugtighed deroppe. Så det bliver spændende at prøve. Microgreen groblokke. 119 kroner. Så lad os bare komme i gang. Jeg læser lige op, så at vi er lige helt klar på den. Skær et kryds i den smalle side af posen, og krydset skal være skåret i bunden af posen. Og der var faktisk markeret her, da poserne kom hjem, at det var her, at jeg skulle slå mit kryds. Og så står der, at vi skal folde det filter her, det skal foldes ind. Således der, og jeg vælger så lige at sætte en tape på. Og så står der faktisk, at du skal vende posen 180 grader, og må ikke, at de mener, at vi skal vende den på hovedet. Således der, og så kommer svampene ud der. Således. Bestøv hullerne, du har skåret med vand hver dag. Bestøv eller forstøv. Brug vandforstøver i hullerne der hver eneste dag. Det gør vi, og men jeg smider jo lige mine op i groteltet, så ser vi, hvad der sker. Så dem går jeg lige op med. Og det der med chipsene der, det er lidt på eget ansvar. Hej. Velkommen her på trappeafsatsen. Her med det lille grotelt. Det er sådan et plasttelt til under 200 kroner. Der er de her 3 hylder. Og vores groblokke her fra Microgreen har vi sat her. Svampespor, man skal ikke være bekymret for svampespor fra de her groblokke fra Microgreen, for de er en sporløs svampevariant, vi har her. Østersat variant, uden der ikke smider spor. Så den er streng på den måde. Så har noget andet kørende her. Og det der, det er sådan en luftfugter. Og de fås i forskellige prisklasser og kan meget forskelligt, men priser fra 150 kroner og så deroppe efter. Og så har jeg sådan en ventilator kørende deroppe, hvor jeg sætter et lille stykke slange på og perforerer det. Og den blæser, der kører op, jamen det er sådan den billige der, for at have en skrald til under 100 kroner. Så det er ikke så dyrt at få sat op. Det er sådan set det, og så skal vi jo bare lige vente på, at der kommer svampe frem, og her, der kan vi jo lige se,
temperaturen og luftfugtigheden. Men den plejer at have en gennemsnit på 70-80 stykker herinde. Yes. premiumbeat.com. Og som I kunne se, så er det jo virkelig nogle meget, meget fine klasser, der kommer ud. Det her, det er en af mine egne blokke, og den kører godt på halm. Men nogle rigtig fine klasser, der er på vej her fra Markovins svampeblokke. Så det tegner godt. Det er nu 8-9 dage siden, lige knap, at vi sætter gang i vores svampeblokke fra Microgreens. Og nu tror jeg, at det er høstklar allerede. Vi åbner lige op for herlighederne her. Og vi kan jo se en temperatur på 17,3 og en luftfugtighed på 74. Og vi kan vist godt slukke for fugteren der, og prøv lige at se nogle fantastiske, fine blokke. Jeg tror lige, at I tager dem med ned, og så ser vi dem lige udenfor på bordet. Så fik vi lige svampeblokken her udenfor i haven, og prøv lige at se, hvor fine de er. Svampeblok fra Microgreens. Det er 120 kroner plus fragt. Er det det værd? Ja, det er det i hvert fald. Det er nok de bedste produkter på markedet lige i øjeblikket. Så 5 stjerner herfra. 5 stjerner for prisen. 5 stjerner for oplevelsen herved. Og 5 stjerner for i hvert fald den store mængde svampe, som det giver her. Og så skal I også lige huske på, at det her det er en sporefri variant, så I skal ikke være bange for sporene derhjemme i køkkenet. Så nu vil jeg lige høste. Whoop. Sådan. Og vi twister bare lige en gang her. Så fint. Yes. Prøv det derhjemme selv. God fornøjelse. Hej.